Dude. Hej. Hej. Hvad kigger du på? Det er lige min ven. Jeg kan bare kende det, som hun er. Ja. Søde lille ven. Jeg har kendt det, som jeg er på Facebook. Ja. Ja. Ej, hun har kendt mig, siden jeg er på Facebook. Nej, det var fordi, at jeg er, hvem du er. Fordi hun. Ja. Jeg har bare kendt hende, siden lige hun blev født. Lige siden hun blev født. Det er lidt sjovt, hvis du kender sig. Jeg ser også, jeg kender sig. Den er ja. Okay, klokken den er 1 minut i 12. Og jeg er hjemme med min. Og min far siger, at den opgave bestilt til at skulle komme hjem til mig. Det er ikke dumt, så jeg er meget glad for det. Hvorfor skal du ikke til Oscar? Fordi jeg skal bare ikke være indsamler. Fordi jeg kan lige prøve det. Det er ikke engang løgn. Ved du hvad, jeg ville faktisk... Jeg får et ekstra plus på det. Så jeg kan nå det her finale. Det er meget stort. Vi klapper en lille skriv ned, når du til dig. Ej, hvad hedder jeg? Jeg ville faktisk gerne, men jeg kommer med den her lampe, men jeg skal sove hele søndag. Ej, jeg skal i kirke kl. 10, og så skal jeg ud og være indsamler. Det er bare prins Dis, det man nok kunne prøve. Så husk at veje. Bare give penge. I har bare givet penge til en eller anden slum i ægget. Bare give penge, ikke? Ikke? Giv penge, ikke? Ikke? Og der er mindst en time. Giv bare penge, ikke? Ej, jamen jeg ville gerne, men så kommer den lang. Jeg står lige selv, men jeg skal op i selv om natten. Så mandag morgen, så var sådan, så skal jeg møde en form for tæt, og så ligger det i søvn. Det var dumt. Mega. Møde i Aalborg Tech Holdings. I Nørre Sundby. Det var dumt. Ej, jeg synes, det er sådan. Ja, det er det. Så bare vandet ud i Sjælland. Den kommer bare meget ned. Jeg skal møde i Nørre Sundby. Kan du give mig et lift? Kan du give mig et lift? Er det en, der vil give mig lige fra Sjælland? Lige skrive, ikke? Skriv lige, hvis det er muligt. Men ikke skrive, så får jeg det lukket til dig. Nu er gang 1 minutter over. Vi har filmet 3 minutter. Hvad? Mille, hun har fået cola. Og chips. Og popcorn. Gammel. Det er lige meget. Yeah. Tillykke. Det er faktisk i dag. Tillykke. Ja. Hov, er hun ikke stadigvæk på den tidligere skridt tillykke til? Vi skal... Hvad var det? Cecilia. Ja. Tillykke til Cecilia. Til dig. Ja. Tillykke. Vi skal... Jeg skal finde, hvad hun lykke. Ej, det gider jeg. Popcorn. Ja. Du ser, den er eksklusiv popcorn, og så nu har jeg rørt ved den, så nu er den penge fra. Nu. Den må du simpelthen få af mig. Vi kendte det så til det. Ja, den må du simpelthen få af mig. Du kan sælge den, der ligger den. Ja, 1 milliard. Sælge på eBay. Total. Nej, de glemte den så. Lige da jeg klapper, så sætter jeg bare bang. Den er totalt en lille. Ja, det er en lille. Skal alle sammen dø? Ej, vi ser ikke, jeg sidder ikke lille. Nå, men tillykke til Cecilia. Ja. Har du sagt så meget mere? Hun har følt
Ej, der er ikke nogen venner. Hun havde den. Ja, jeg vil tage den tillykke. Med fødselsdagen. Også for mig. Nu skriver vi tillykke til hende. Jeg vidner, hvor stor det er. Vi vidner. Eller, vi vidner. Vi skriver tillykke med store bogstaver. Med fødselsdagen. Fra Milena og Mille, og så skriver hun tusind tak. 13 år. Det var ikke meget. Ikke kun for mig. Så er vi på samme niveau. Det er forkert. Du skal skrive Nivea, og så med U. V er U. Nej. N-I-V-E-A-U. Nivea-U. Nå, Nivea-U. Nivea-U. Det er sådan en fin måde at lære det. Nivea-U. Det er bare smukt. Det er bare for det. Ja. Det er det i popcorn til dig. Ja. Ja. Hvis I også vil vinde en popcorn. Vi har bare så skal I, en helt løs. Ej, hun skriver. Ja, hvis I også vil vinde en popcorn, så vinder igen. Så skal I lave en sådan en video response ting. Eller så skal I skrive hernede, og så skal I skrive, jeg vil vinde popcorn. Eller så skal I skrive popcorn. Ja. Og, ja, så, og så enten skrive Milena eller Mille, og eller så skriver begge. Og så kaster vi den på kameraet. Og så må du prøve at gribe den. Ja. Eller så sender vi den til dig. Ja. Ja. En meget, meget lille konflikt. Nej, den finder en kasse. Lige så godt, den stykker. Nej, bare stoppe en plads, og så en kasse, og så får den plads udenom kassen. Og så ned i en konvolut. Ja, vi har også specielt til. Åh, oh, ja. Der er sådan nogle, det er sådan nogle, nej, det må de ikke få. Det vil jeg. Jo, det er sådan nogle french fry chips. Det skal vi den her. Ja, så skal vi have noget godt på. Ja, med dill. Helt ærligt. Salt med onion. Nej, ja, det kan I vil alle tre ting. Vi kan sidde lige så enten skrive popcorn. Chips. Eller... Chips? Nej. De kan enten skrive popcorn, eller også så skriver I de der french fry chips, pomfrit chips, ja. Eller også så skriver I dild chips. Dild chips. Dild chips. Dild chips. Ja. Og så skriver I enten Milena eller Mille eller begge to, og så, så og det vil I skrive på gang, så bestemmer I hvem der skal røre det. Ja. Ja. Det er meget. Det er meget. Og I skal nok gemme dem, fordi en eller anden dag, bang, så er det penge værd. Ja. Så skal I ikke vise dem. Og hvis de så ender med ikke at være penge værd, så skal de nok heller ikke spise dem, for det ikke spise dem. Nej. Simpelthen, ikke, der har rørt ved dem, altså. Det har vi ikke. Ej. Nej, det er sjovt. Vi skal nok vaske fingre for at berøre med dem. Ja, selvfølgelig. Nej. Hvad var det nu, den anden lå til sidst? Det var den der, okay. Ja. Så det skal I gøre. Hvis I vil vinde. Det var virkelig sjovt. Det var sjovt. Og så skal I også fortælle, at så tager os hver jeres yndlingstips-snack-ting. Ja, hvad smag eller... Og de skriver, at skal være chips. Chips. Så hvilke chips? Fordi I kan ikke bare skrive sour cream chips. Bare det ikke med dem. Ja, hvis det er chips, så... Så... Så så vi ikke vinder mere. Så dø med køle. Ja. Ja, vil du? Ja. Så med til at bang! Så lyser det faktisk, ja. Så vi skal stoppe det, fordi vi er sure på det. Hej hej! Skal vi lige vinke med? Kom.